Når du har modtaget din DJI Phantom 3, så er der højst sandsynligt en ny firmware-opdatering til den. De kan indeholde en masse nye funktioner, så det er en god idé at opdatere. Det du skal gøre, det er, at du skal åbne din browser og navigere over på dji.com. På DJI's hjemmeside så går du under Products og vælger det produkt, som du har. Det kan f.eks. være Inspiron eller Phantom 3. I det her tilfælde vælger vi DJI Phantom 3 Professional. Den vælger du ude til højre. Når du er kommet ind på DJI Phantom 3 Professional, så skal du trykke på den knap, der hedder Downloads. Den her side indeholder simpelthen alle de downloads, som findes til DJI Phantom 3, deriblandt også den seneste firmware-opdatering. Du trykker derefter på zip-filen for DJI 3 Professional. Derefter vil filen downloades ned på din computer i en zip-komprimeret fil. Når du har downloadet filen, så skal du klikke på den for at unzippe den. Der findes nemlig firmware derinde og en engelsk vejledning til, hvordan man gør. Når du har unzippet filen, så finder du en .bin-fil og en vejledning til det. Den fil, du skal trække over på SD-kortet, det er kun .bin-filen, for det er der, firmware-opgraderingen ligger. Når filen er på SD-kortet, skal du sætte SD-kortet ind i kameraet og derefter tænde dronen. Når opdateringen er ved at blive overført til dronen, vil denne lyd blive afspillet af kameraet. Når opdateringen går i gang, vil denne lyd blive afspillet. Og denne lyd, det betyder, at opdateringen er færdig. Så kan du slukke dronen. Derefter tager SD-kortet ud, og på SD-kortet er der en lille tekstfil, som viser, om opdateringen var en succes. Den måde, du opdaterer din fjernkontrol på, er at sætte SD-kortet ind i kameraet, tage dit USB-kabel frem og putte den ene ende ind i kameraet, og putte den anden ende ind i USB-porten på fjernkontrollen. Så skal du tænde fjernkontrollen og derefter tænde dronen igen. Efter lidt tid vil fjernkontrollen begynde at bippe, og opdateringen påbegyndes. Når opdateringen er færdig, vil det vise som et grønt lys på LED'en, og det betyder, at fjernkontrollen er opdateret. Så nu er du klar til at flyve. Du skal blot lige slukke både drone og fjernkontrol, fjerne USB-kablet og starte op igen. Du skal også huske at opdatere DJI-applikationen på din smartphone eller tablet for at få det til at virke med den seneste opdatering. Via den nye DJI Go-applikation kan du fremadrettet opdatere fjernkontrollen via applikationen, og så behøver du ikke at forbinde både drone og fjernkontrol med hinanden.